Når man skal finde semantiske skemaer i en tekst, så forsøger man at finde begreber eller ord eller sætninger, som alle sammen hører ind under den samme overskrift. I teksten her, Ode til overmagten af Ivan Malinovski, der kan man for eksempel se på en overskrift som overmagten. Så kan man se, hvordan er det, at hvad er det nogle ord, der knytter sig til det begreb. Og der kan man sige, for eksempel bliver der sagt, at de er bevæbnede, de er i flertal, de er en knusende overmagt, det er statsminister, de er et højere flertal af højere officerer og så videre. Så det vil sige, det er sådan den ene overskrift, man kan lave her. Hvis man så skulle se på en anden overskrift, altså et andet semantisk skema i teksten, så kunne man sige, at der også er et semantisk skema, som handler om det her vi, der bliver omtalt. Og det er for eksempel et vi, som er i mindretal. Det er også et vi, som er demokrater. Og så videre. Og det vil sige, at når man så har fundet sådan et semantisk skema, eller to semantiske skemaer, så bagefter så stiller man dem så op med overskrifter. Og det gør man simpelthen i et dokument ved at lave en overskrift, der hedder vi, for eksempel. Og her kan vi så skrive demokrater. Og vi kan skrive, at vi er i mindretal. Og nedenunder kan vi lave et andet skema, der hedder overmagten. Og her kan vi så skrive knusende overmagt. Vi kan skrive statsminister. Og vi kan skrive flertal af højere officerer. Og når vi har de semantiske skemaer, så kan vi så også begynde at pege på, hvad det er for nogle modsætninger, der bliver sat op over for hinanden i teksten.